Jeg er optimist, ikke? Men jeg er ikke naiv optimist. Jeg tror ikke, vi går hen og bliver europamester. Det tror jeg simpelthen ikke, vores forberedelser kan blive gode nok til. Men jeg kan håbe på, at vi kan gå over og vinde en kamp, eller måske to kampe, så vi kan komme i semifinalen. Og så har vi virkelig gjort det godt. Men det, vi skal bruge det til, det er at få et godt rygstød til vores VM-kvalifikation.